Det er helt sindssygt det her. Vi har en helt del drenge siden fastlandet. De sidder i den elevator her. De er fuldstændig færdige, drenge. De står der med glor. De er fuldstændig. Hvad sker der for jer, drenge? Hvad er der sket med jer? Hvornår kommer I ud? Det er fuldstændig sindssygt. De sidder fastlandet den nytårsaften. Hvornår kommer I ud? Har I noget at drikke? Skal jeg nu? Der boy. Hvordan gør han det der? Hvad er det for et redskab, du har der? Det er bare sådan en der, en spade. Prøv at stoppe. Ved I, hvad I kom ud med? I kom ud.